vi som studerende og andre, der arbejder på arbejdspladser, er nødt til at sætte os med efter den her nye rygelov med, at man ikke må ryge på offentlig ejendom eller offentlig grund. Det virker absurd for mig, at jeg skal gå hele vejen fra mit klasselokale af, og de sidste 100 meter ned, når jeg kun har 10 minutters pause for at ryge, for at skulle nå op igen. Da regeringen kom frem og sagde, at den her rygelov var lavet, sådan så at det skulle mindske rygningen på arbejdspladser og på offentlige steder, som f.eks. på Nord, Handelsskolen i Frederikssund, hvor vi er nødsaget til at stå herude på en byggeplads, hvor der faktisk er rigtig, rigtig farligt at gå. Se håndværkerne derovre og hjælpe på, når de arbejder derinde. Fordi det skulle mindske synligheden af rygning, så man ikke har en børnehave for eksempel, hvor pædagogerne ryger foran børnene. Så som vi kan se, så står vi ud til den mest befærdede vej nogenlunde, Frederikssund. Der kører vel omkring 100 biler eller noget, eller en time, tror jeg. Og der sidder også børn i det her, og når vi står herude, så er vi normalt 100 mennesker, der ryger her. Sådan cirka hele vejen op langs med her, handelsskolen herovre og HG-eleverne her. Jeg synes bare, det er en lille smule underligt, at de vil mindske synligheden af rygning for at få mindre til at starte med at ryge. For så at placere os ud midt i det offentlige, midt på gaden. Og jeg har et fantastisk eksempel på nogle af dem, der ikke forstår rygereglerne. Jeg kan godt forstå det. Så skal vi stå og ryge herude. Så vil vi lige spørge dig, Martin, om hvad du synes om, at du skal gå hele vejen herud for at ryge en cigaret. Ja. Og forestil jer til vinter, når der bare ligger sne og mere sne og mere sne. Jeg skal ikke tænke på det. Og endnu mere sne, så man skal rende rundt i vinterstøvler, jeg ved ikke hvad. Hvad synes du siger om rygepolitikken, når vi skal stå herude? Ja, det er kraftigt med lort.